Jeg hedder Miki Gjerris, og jeg har skrevet den her bog, Upraktisk håndbog i lysegrønt håb, som udkommer på Bibelselskabets forlag den 5. september. Det er en bog, der handler om klimaforandringer, den handler om det personlige ansvar, vi har for at gøre noget ved dem, og det handler om, hvordan vi finder håb og mod til at gøre noget. Det er meget let i øjeblikket at føle sig som en dråbe i havet i en håbløs situation, og derfor synes jeg, det er enormt vigtigt, at vi taler sammen om og prøver at finde ud af, hvordan vi kan finde noget mod til at begynde at handle. Så det er det, bogen handler om, og jeg håber, at du vil finde den interessant.